Som sygeplejerske oplevede Nastea Ali Hussein ofte, hvordan mangelfuld tolkning gik ud over patienterne og deres pårørende. Jeg har oplevet en del fejltolkninger, mangelfulde tolkninger og patienter, der var utilfredse med konsultationerne. Og så viser det sig så, at det var på grund af tolken, at patienten ikke var tilfreds med konsultationerne. På baggrund af sin oplevelse med mangelfuld tolkning, valgte hun at starte sit eget tolkebureau. Så tænkte jeg, at jeg ville gøre, hvad jeg kunne for at ændre på det problematik. Der har i flere år været kritik af kvaliteten af den sprogtolkning, der udføres i sundhedsvæsenet. Når en patient møder sundhedsvæsenet, har denne ret til tolkebistand, hvis der ikke kan kommunikeres på dansk. Regionen har ansvaret for at bestille tolken. Det sker gennem tolkebureauer, som regionen har kontrakt med. Kontrakten stiller krav om tolkenes kvalifikationer, men der er ingen, som følger op på, om tolkene rent faktisk lever op til kravene. Morten Sodemann er overlæge på Indvandrermedicinsk Klinik på Odense Universitetshospital. Han har i en nylig undersøgelse fulgt en gruppe patienter i 2 år, og af de patienter oplevede næsten 2 ud af 3 problemer på grund af sprogbarrierer. Han mener, man tager fejl, hvis man tror, der er tale om bagateller. Jamen, så har de ikke læst en rapport. Det er noget, man dør af, det er noget, man mister ben af. Det er noget, man får voldsomme komplikationer af. Og han er ikke den eneste, som mener, at problemet skal tages alvorligt. Et andet eksempel er en patient, som var diabetiker, fik diabetesmedicin. Så siger lægen, at hans blodprøver det viser, at hans D-vitamin er stabilt, så nu kan han godt sætte dosis ned og tage et tablet D-vitamin, fordi han er mørk hud. Tolken oversætter så, at han kan stoppe med hans diabetesmedicin. Karina Graversen fra Dansk Translatørforening har siden 2011 kæmpet for at forbedre forholdene i tolkebranchen. Hun mener også, at mangelfuld tolkning kan medføre farlige situationer. Og der er jo et meget, meget trist eksempel på sådan en situation, hvor patienten gik og ventede på en indkaldelse, og i mellemtiden bliver mere og mere syg, og hospitalet sidder og venter på, at de får besked om vedkommende vil opereres eller ej. Og det endte jo desværre meget trist for den patient. Hun mener, at det offentlige bør stille større krav til tolkene. Hovedårsagen til, at der er mangelfuld tolkning, er, at der ikke er nogen krav fra det offentlige om, at de tolke, der arbejder i det offentlige, skal have en minimumskompetence. Det er hovedproblemet. Man stiller ikke krav om, at tolke skal dokumentere deres kompetencer. Ifølge Morten Sodemann ligger ansvaret hos regionerne. Også i det udbudsmateriale er der også et krav om, at den kontrakt, man laver, der er et krav om, at alle tolkene skal have en uddannelse. Men de har jo aldrig nogensinde håndhævet det, regionerne. De har aldrig gået ind og tjekket, om firmaerne har lavet den uddannelse, og hvad for en uddannelse og kvaliteten af det. Så regionerne ligger som de selv de har ikke gjort noget som helst med det her. Han peger desuden på, at dårlige arbejdsforhold går ud over tolkekvaliteten. Hvad der rent faktisk bliver betalt fra arbejdsgiveren, sygehusejeren, ikke? Til de her tolkebureauer, det er jo nogle gange 2, 3 gange, 4 gange så meget, som tolkene får i løn. 5 gange for mig, har vi også set. Så tolkene ser ikke de penge. Og de får ikke betaling for parkering eller sygesikring, eller får ikke betaling for kørsel, når de kører fra sygehus A til B. Og nogle gange kan det jo være flere 100 kilometer. Og derfor er det også nogle gange, at tolkene bliver væk, fordi det kan simpelthen ikke betale sig. Jeg tolker fra dansk til Urdu, Punjabi og Hindi. Malik Hussein tolker i sundhedsvæsenet. Han kan ikke genkende til Morten Sodemanns beskrivelse af branchen. Tolkebranchen i dag er virkelig udlagt, synes jeg. Det kan ikke betale sig at bruge 2 timer i dagens Danmark og få betaling på halve time. Hvor er vi på vej henne? Malik er uddannet tolk. Et faktum, der ikke giver ham mange fordele i branchen. At der er ingen forskel på, om jeg er uddannet tolk eller ikke uddannet tolk. Og det er ikke let at komme op på Maliks uddannelsesniveau, hvis man er tolk i Danmark. Der er få, der er uddannet. Men jeg ved også, at der er ikke mange muligheder for at uddanne sig. Og jeg ved også, at hverken regioner eller kommuner eller tolkebureauer tilbyder noget uddannelse til deres tolke. De tolke, der er ikke uddannet, de kan være med til det hele. Fordi de ved godt, at de ikke er uddannede. Og så får de også mindre i løn, hvis tolkebureauen siger det. Men hvorfor er en tolkeuddannelse overhovedet vigtig? Der er rigtig mange teknikker, som en tolk skal beherske for at få en samtale til at fungere flydende. Det, der er en af udfordringerne, det er at sikre, at tolkene har et fagsprog og kender den terminologi, som de tolker, både på dansk og på det andet fremmedsprog.
Og hvis ikke de kan det, så er det, at kommunikationen den går galt. Nastea Ali Hussein prøvede selv at hæve tolkenes kompetencer. Så tænkte jeg, jamen, jeg kunne undervise dem. Altså, hvis der ikke var en uddannelse inden for tolkningen, så kunne jeg prøve at i hvert fald gøre, hvad jeg kunne, så de mest brugte sprog blev taget op, og så underviste vi de her tolke i basal sundheds- og sygdomsforståelse, basal anatomi og fysiologi og medicinske begreber. Målet er dog endnu ikke nået. Planen er, at vi forhåbentlig får dem alle sammen igennem en lignende uddannelse. Men det skal jo siges, altså det er jo ikke mit arbejde som en civilperson at uddanne folk. Det er jo noget, der skal komme oppefra. Så jeg har en lille lappeløsning i forhold til mine tolke i hvert fald, og dem jeg har ansvar for. Karin Friis Bak, der er sundhedsudvalgsformand i Region Hovedstaden for Radikale Venstre, kender til ønsket om en uddannelse. Jeg hørte jo lidt fra tolkene, der sådan generelt synes, at det ville være godt, og det vil jeg da gerne støtte op om. Hun medgiver, at Region Hovedstaden ikke kræver dokumentation på tolkenes kompetencer, men mener, at kontrakten mellem region og tolkebureau bør være tilstrækkelig. Mig bekendt kræver vi ikke dokumentation for den enkelte tolk, men vi har som sagt indgået en kontrakt med tolkebureauet om, at de tolke, der bliver sendt ud, de skal have nogle helt bestemte, det skal leve op til nogle helt bestemte krav, som selvfølgelig inkluderer de sproglige færdigheder, men også en række andre krav til situationen omkring tolkning. Så jeg vil jo gå ud fra, at det er det, der bliver overholdt. Men som sagt, hvis ikke det er tilfældet, så vil jeg gerne følge op på det, fordi det skal være i orden nu. Da hun bliver vist et jobopslag på Facebook om tolkning i sundhedsvæsenet, bliver hun overrasket. Jamen, så er vi tolk, der ikke er. Det skal helst være en tolk, der ikke er autoriseret. Nå, altså jeg forventer jo, når vi laver en aftale i regionen med et tolkebureau, altså foregår det professionelt, at der sidder nogen i bureau, som sikrer, at kompetencerne er der. Og det er dem, der sørger for, at det bliver sendt ud, ikke at det foregår via sådan en hej alle besked på en Facebook-gruppe. Özkan Kucak er medlem af regionsrådet i Region Hovedstaden for Socialdemokratiet. Han mener, at mere kontrol med tolkene kan blive nødvendigt. Vi skal se fra starten af i udbudsmaterialet, hvad regionen sætter krav til tolkefirmaerne og så til de enkelte tolke. Og så se, hvad er der af muligheder for at tjekke op og lave stikprøver for den tolkebistand, vi får. Er den i den kvalitet, vi ønsker, eller skal vi stille andre typer krav? Nastea Ali Hussein kæmper videre. Hun møder dog modstand fra et system, der vægter prisen over tolkenes faglige kompetencer. Det har været svært. Ikke i forbindelse med tolkene, men i forbindelse med de kontrakter, vi er sigtet efter. Fordi at selvom man nævner kvalitet, selvom man siger, at man gerne vil eliminere de her problematikker, der nu er, så kigger man jo stadigvæk på priserne. Så der er ikke nogen, der holder øje med de her tolke. Der er ikke nogen, der holder øje med de her tolkebureauer. Der er ikke nogen, der spørger efter dokumentationer om, at de her tolke er kompetente i forhold til, hvor det nu bliver sendt hen.